Hej, mit navn er Christina, og velkommen til endnu et afsnit af Sims 4 Drømmehus. Og som I kan se, så har jeg været inde og kigge lidt efter flere bejler til min simmer, Madikken. Og jeg har fundet to. Den ene, det er ham her, Martin Nielsen. Og han er ven med verden, lidt ligesom Madikken er. Hun er også ambitiøs, og så har hun familie. Så er hun familieorienteret i forhold til ham her. Han er romantisk, og så er han drengerøv. Og jeg tror, at han vil være en god potentiel partner til Madikken. Så jeg har downloadet ham og kommet ham ind i et spil. Ind i mit spil. Placer husholdning. Så det vil jeg gøre nu. Eller jeg kan se, det har jeg gjort. Og jeg har også... Jeg har også fundet ham her, Anders Lorentzen hedder han, og han faldt mig også lige i øjet, fordi at han leder efter en sjæleven, og så er han lidt sjov og lidt klodset og sådan noget, og det er lidt anderledes, så ham har jeg også downloadet, og jeg håber selvfølgelig, at det er okay med jer to, Julie og Olive, undskyld hvis jeg ikke siger det rigtigt. Tusind tak for, fordi I har lavet nogen, der måske passer til min simmer. Men lad os gå i gang. Morgen, det er lørdag, og klokken den er 8, og hun er gået i gang. Jeg laver lidt morgenmad. Hvis der selvfølgelig er nogen af jer, som synes, hun skulle have nogle andre potentielle bejler, så er I meget, meget velkommen til at lave nogen og... Smid dem ind med hashtag Madikkens mand, eller fremtidmand, så er I meget, meget velkommen til at gøre det. Det er jo altid sjovt, at der sker lidt her. Men ud over det, så er vi jo stadigvæk i gang med at opbygge hendes forskellige færdigheder til udvidelses årstider, kommer her den 22. som jeg glæder mig helt vildt meget til, og... Så vi skal tjene nogle penge og opdatere lidt på vores hus, lave nogle byggeforandringer her. Og så skal vi selvfølgelig tjene nogle penge og lære vores venner at kende her. Og så skal vi selvfølgelig ud og se, om vi kan mødes med... De nye, som jeg har downloadet. Anders og Martin, tror jeg. Men vi starter ud her. Og så tænkte jeg faktisk lige på, at hun skulle have sig en vasketøjskurv. Så vi starter med at lave toilettet her. Vasketøjskurv. Og vi tager den her. Sådan. Og så skal vi have noget. Vaskepulver. Der var lidt vaskepulver her. Og vi skal lige have en toiletrulle her. Dut. Og
Åh, det kan jeg ikke med den her. Stiller den der. Og så tænker jeg faktisk hurtigt, at jeg har godt tænkt mig det. En vindue, eller måske nogle... gardiner. Den er måske lige stor nok. Sådan. I vores badeværelse. Ja, det tror jeg faktisk lidt det, måske. Ja, og så vil jeg skrive den her. Ja. Og jeg tænker også, at det skal også lige have en anden stue her. Hvad skal vi gøre? Skal vi sætte den sådan her? I stedet for her, og den her. Den er så flot, jeg elsker den der. Og så en dejlig stol. Så skal vi have fjernsyn. Det må blive det. Ja? Så.
så fik vi ordnet det lidt. Så. Og hun er helt vildt med for at male. Selvom hun er lidt trist og meget ensom. Når vi sælger den her, og så tror jeg, at vi ringer til vores veninde her. Snak. Send en trist. Og så kan det være, at vi kan tage ud i byen. Og eventuelt mødes med de der nye bejlere. Hæng ud i baren. Hæng ud i baren. Okay, vi siger lige, lær at kende lige hej lige, og spørg lige, hvordan det går. What? Hedder han lige Anders? Anders Lorentzen. Det er ham der, og han er mixolog. Okay. Han er så vores potentiel bejler her. Bestil single aftendrink, og jeg tror, jeg skal have sådan en her. Nej. Zebra bobler. Sid sammen. Og hun er mega træt. Nå, men så snakker vi lidt med bartenderen. Mændelig præstation. Sid sammen her. Sid sammen her og snak. Og det kører bare her for hende. Men jeg kan sgu ikke... Jeg kan ikke rigtig hænge ud i baren. Bestil en drik i baren og snakke lidt med de andre simmer. Okay, men så bestil en drink. Bestil yndlingsdrink. Lad os se hendes yndlingsdrink. Selvom alle de andre, de er gået. Ja, ja. Kirsten. Kristen. Eller andet. Venlig. Vi spørger lige. Introducerer os lige. Og hun er bare mega træt, vores veninde. Vi snakker jo også lige herover den lokale ungdom. Og vi er bare stadig unge. Men... dyb samtale. Jeg kan ikke få den her til at bestille en drik og snakke lidt med de andre simmer. I'm talking. Lærkende. Jeg håber ikke, han er vampyr eller sådan noget. Snop. Oh my god. Jeg gider ikke de der snopper. Så. Og det var min yndlingsdrink. Fabelagtig. Bygbryg. Ja. Okay. Nå, men så tror jeg, jeg vil sige tak for i aften, og så vil jeg lige sige farvel til ham her. Eller... Hej. Er det ikke også rigtigt, at man måske flytter lidt med de der bartender, fordi de er sådan lidt... Hej. Så vi flytter lige lidt. Fløt. Åh, det vil han slet ikke. Okay. Men nu, så er vi klar til en ny... dag, og tisser lige, og spiser lidt morgenmad, og det er vores frugtsalat, vores dejlige frugtsalat her. Så skal vi ud og nyde den gode vejr, og vi er også stedet her, med en ny simmer, tre forskellige steder. Opnå niveau 4 karisma. Skal vi bare have lagt sig det længe. Så vi kan få de her belønningspoint her, så vi kan bruge det til noget. Der er ren. Det er så der. Tøjsæt. Og så skifter vi lige tøj til en dejlig kjole. Og så ringer vi til vores veninde og siger snak. Så er det lige lidt fjernsyn her. Og så kan vi måske se lidt
Mørlavnings. Måske det lige drastisk nok med romantik. Jeg skal bare ud. Sinus. Måske også. Vi sender i hvert fald en sms til ham her. Sms. Skal snak. Se om vi lige lidt mad, så hun kan blive bedre i køkkenet. Mit niveau i madlavningen, yeah! Så hun snakker lige, hej Lorentzen. Er det ikke ham, hun snakker med? Hej Lorentzen. Nej, Paul var det. Hej Paul, min skatterbas. Hvordan går det? Nå, men der skete ikke rigtig noget. Jo! Yeah! Nadine, seriøst, jeg har lige hørt om denne her koncert i en forladt lærerbygning i modedistriktet. Vi bliver nødt til at tage det hen og smutte ved 20-tiden, så er vi sikre på at kunne komme ind. Okay. Okay, så hun tager først afsted kl. 20. Så, hvad skal vi så lave i mellemtiden? Vi maler. Mal. Vi maler noget realistisk. Tjene nogle penge. Måske skal vi have et vindue her. Okay, jeg omrokerer lige ret hurtigt her. Vindue. Måske lidt stort. Ret stort vindue. Kan man gøre det Nej, det kan man ikke. Virkelig have så stort vindue. I vores lejlighed. Ja, lad os gøre det. Og jeg synes faktisk også, jeg er også lidt træt af det her. Jeg vil gerne kunne se ud. Så nu tror jeg, jeg gør sådan der. Og sådan der. Og så skal vi have nogle gardiner. Nogle gardiner. Hvilke slags gardiner? Det er lige det. Jeg kan faktisk godt lide det stribe. Ah, det der høje. Det er virkelig høje. Ej. Det passer slet ikke. De passer slet ikke. Hvem er dem her? Hvorfor de er så høje? Men det kan også godt være, at vi måske skal vi løfte huset lidt. Kan man det? Kan man løfte op, eller hvad? Kan det virkelig være så højt? Okay, lad os prøve det. Hvad så kan hun Jeg kan sikkert gøre sådan der. Og sådan der. Det er måske lidt bedre. Og så prøver vi de her gardiner igen. Ja. Jeg kan godt lide de her gardiner. Ja! Yeah.
En, og så skal vi have nogle andre. It's perfect. Det skal måske de der grønne derinde. Sådan. Yay. Og mangler noget på væggene. Jeg kan se, at han ikke kan. Det vil den bare ikke. Okay. Hvad skal vi have derovre? Hvis vi skal... Den her kan vi godt få til vores bord. Jeg tror, jeg bliver nødt til at få bare sådan her. Dut. Og så ændre den her og købe en med den her. Sådan. Og så tænker jeg umiddelbart sådan der. Har det noget med, den ikke kan det? Sådan der. Men så gør vi sådan der. Sådan der. Og... måske kan jeg godt tænke mig nogle... Det ser lidt bedre ud. Mere spændende. Ja. Og det er de samme. De samme grupper, når vi får dem i nogle andre farver. Hvad skal vi med at have? Det kunne saucesæt. Saucesæt. Der. Og så tager vi sådan en hylde. Hylde. Det var så ikke lige det, jeg tænkte. Der var der noget. Salt og peber. Men jeg vil godt have sådan en... kogebøger. Ej, jeg kan bare få så meget. De her bøger her, dem kan jeg godt tænke mig. Op. Og jeg prøver lige at finde
den der hylde? Hylder. Det kan jeg ikke. Sådan der kører. Så er der de her kogebøger. Var det det? Jeg har ikke så mange penge tilbage. Det tror jeg det var. Ja, men så fik jeg lidt i køkkenet også. Og jeg ved ikke helt om jeg skal tage hele den her over. Tror jeg, jeg gør sådan, og så tror jeg, vi gør sådan en her. Det er sådan en. Så vi har sådan en. Det har vi. Og så tror jeg, at vi skal tage ud i snak, se en sms, og se om der sker noget. Ja, yeah, jeg er helt enig med Dikken. Det er en fantastisk dag, lad os gå ud og nyde den. Åh oh, nej, hun ser ud som hun er fint. Det er så blum. Lad os gå ud og nyde den. Så. Diskuter. Tal om madlavning. Han er klodset. Og det kunne jo være, at vi kunne brænde ind i ham den anden. Spørg, hvordan det går. Fortæl en sjov historie. Husk om karriere. Komplimenter. Nå.
Ej, hun er syg. Hun er syg. Karsten Møller. Var det dit koncert, Mario? Kom, lad os gøre det. Okay, det har jeg lovet. Og ham den anden, han forsvandt. Så er vi til koncert. Jeg håber ikke, at ham der, han kommer. Det kan måske være Helene Markus. Det er ikke en af os. Men han er der, ham der. Det der. Wolfgang. De frosne bær. Spørg mig at kigge ved stjerner. Frosne baner. Bananer. Ved bare, hvordan man skruer en god koncert sammen. Berettet Jamina har det bedste. Den bedste dynamik, og de er vildt gode til at blande komik og god musik. Jeg synes, han går hele tiden. Utilpas. Krillet frugt. Nå. Vi mødte ingen bejler her. Lad os til hjem. Ingen bejler. Vi er bare så uheldige. Okay, det gik jo super duper. Lad os gå i seng, og så tror jeg, at i morgen, så gør vi det selv. Så sagen i egen hånd. Hænder. Så reparerer de. Var det en? Hugo? Nej. Videre. Bro. Mop. Og på snør. Tørsnor. Oh my lord. Frugtsalat. Der var det, der stod Christians hvad? Ansigt. Nå, Christian Carlsen Mødlevandør. Spis, og så tager vi sagen i egen hånd. Vi
inviterer ham selv på date. Og ved du hvad, jeg kan slet ikke. Jeg blev lige distraheret. Jeg fjerner altså lige den her. Og så sætter jeg den her anden en. Den her, den er lidt mere sådan. Ah, den er virkelig stor. Hvor er de så store? Kan den stå sådan? Sådan indeni. Jeg kan faktisk ikke stå noget der. Ud over bøgerne. Jeg kan godt lide bøgerne. Okay, faktisk så kan jeg bedre lide bøgerne end det andet. Så kan det være, at vi måske kan få en lille blomst. En lille plante. En lille blomst. Det ser ikke særlig. Sådan. Det ser meget bedre ud. Sådan. Og så inviterer vi ham selv på date. Ham her. Anders. Ved selvom han er klodset. Inviterer ud her. Så snakker vi lidt. Og så tager vi videre ind til bordet. Hej, Anders. Kom indenfor. Hvor er du? Ja. Løft humør. Vi siger lige, lær at kende. Og spørg om karriere. Og del lidt sladder. Spørg om dagen. Spørg om single status. Det kunne jeg så ikke. Spørg om single status. Så nu sidder de over her og ser lidt fjernsyn. Spørger til kærlighed. Og de siger kærlighedsfilm. Det er et kompliment for udseende. Mantis. Fløt. Fløtter vi lige lidt. Det kan han godt lide. Inviter ud på date. Nej, hun har de her. Hun er så syg. Lord. Nej, skal sygdommen nu være en del? Hvor hen er han gået? Han er ikke gået, men han vasker. Han ligger tørret på plads. Ej. Skal vi tage på romantisk date, selvom han hun er syg? Vi tager ud. Vi tager chancen. Jeg ved stadig ikke, hvad det der betyder. Er det betyder high five, eller hvad? Det vil han gerne. Yes. Så. Fortæl præk vidtighed. Lær at kende. Det er lige at kende. Okay, lad os gå hen og sætte os et eller andet sted. Lad os sætte os her. Sid sammen her. Det ser bare så flot ud.
Oh my god. Det er flotte træer. Og bladene, der falder af. Ej, det var et super godt sted at sidde her. Sæt dig her med din date. Fløt med din date. Fløt og fløter lige lidt. Social media. Spørg om single status. Og vi skal fløte 3 gange. Fløt. Giv kompliment for udseende. Forsøg til at være legesyg på samme tid. Skal fløtende. Giv en knus. Giv et knus. Giv din. Der står et visk sødvar. Ej, og så hun bare. Beundring. Og så hun bare syg. Tilstå tiltrækning. Det kan hun godt. Det kan hun godt. Men jeg vil nok heller ikke prøve for meget, fordi at jeg har tænkt en sjov historie. Vi er på første date, så vi kan ikke rigtig kysse hinanden. Fortæl en vidighed. Jeg har jo ikke rigtig været uden ham den anden bejler endnu. Og vi har selvfølgelig bla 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 bla. Der var den anden bejler også, men der er selvfølgelig ham her, Paul. Som der stadig er lidt for mange se i. Åh, men hun vil gerne. Jeg tænker, ingeniør. Udvækst telefonnummer. Ej, hun vil virkelig gerne. Og hun trænger også bare til en i hendes hverdag for til en sjov historie. Kig uden noget. Det ved, hvor han den anden. Det kunne også godt være, at vi sådan skal opsøge ham der, hvor han bor. Vi ved jo, hvor han bor. I det mindste, ikke? Så det kunne vi også gøre, bare ligesom for os. Lidt kontakt til ham. Dybt i øjnene. Er der noget her mellem os to? Kilder der lige først. Der lige. Kilder lige lidt. Ja. Ser de søde ud sammen? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det er svært. Det kan også godt være, at han skal være lidt mere nørdet måske, eller et eller andet, jeg ved det ikke. Nørdet person. Hej, Victoria. Send et kys. Fortæl en tro. Jeg kan ikke få ham til at fortælle en banke video. Det
Cryptic Sanguinarium. Please leave. It's in the Lanoi. Open. Kevin! Open! Oh, well, the Avanor! Give it some day! For me, that's fine. Men, det går jo meget godt. Men måske kunne det være, at han skulle have, eller hun skulle have en, der måske var lidt mere nørdet at se på. Men vi må prøve. Fortæl, klar, fortæl, vi de ham ingeniører. Ja, så hvis I vil komme med nogle eksemplarer, så må I meget gerne lægge dem op og smage et hashtag med Dickens mand. Og tusind tak, fordi I gad at se med. Og jeg håber, vi ses næste gang. Husk at like videoen, eller komme med en kommentar, så vil jeg blive rigtig glad. Vi ses næste gang. Hej.